Her står vi 100 meter fra kirken, og vi står ved en fredet gård. Det er en ladebygning. Og der er lidt trafikstøj, og en anden ladebygning der også. Men herom har vi en gård. Og nu kommer lige modlys med den her port her, tror jeg kan være interessant. Solen står stort set på samme måde nu, som den står ved brylluppet, bortset fra at den er længere nede, så solens stråler vil være længere i tilfælde af, at det er solskin. Jeg tænker, at her er der mulighed for, at man kan fange nogle gode billeder, om igen, fordi baggrunden er en anelse interessant. Og gennem porten. Jeg tænker ikke, at der er noget på den her side, men igen porten, der skal bruges. Der er nogle bede på midten her, som er pænt anlagt. Og nu skal have en idé om, at det her hjørne herovre, en gule væg, og bordene måske kan bruges på en eller anden måde. To gamle træer. En lille p-plads, som højst sandsynligt er tom for biler om lørdagen. Her har vi et hus med en trappe, som kunne bruges til et eller andet. Ja. Og p-pladsen er som sagt tom for biler om lørdagen. Hvad skal man med de der saltcontainer? Men og her har vi baggrunden rundt med nogle træer og porten om bagved. Man kan selvfølgelig stille sig op på trappen og få et højere billede. Jo. Det var Landbohøjskolen.